Nu kan jeg godt tænke mig lige at lave et eksperiment. Det man kan se her på det her billede, hvis du filmer det med en almindelig mobiltelefon, man mangler den der optik. Her er fire tegn på høj produktionsværdi. Jeg kunne godt tænke mig at give jer nogle indikatorer, som vi kigger på, når vi vurderer, om vi synes noget er godt eller skidt. Og det er selvfølgelig meget en teknisk vurdering i det her tilfælde. Nogle indikatorer, det kan være sådan noget som lav dybdeskarphed. Og lav dybdeskarphed, den kan I se her. Jeg har nogle forskellige kameraer på, og de har nogle optikker på, som gør, at jeg er i fokus, og baggrunden er ude af fokus. Og det bliver meget markant, det bliver meget, meget vigtigt også, at subjektet er i fokus. Altså groft sagt kan man sige, jo lavere dybdeskarphed, jo mere cinematisk, filmisk og professionelt vil man så vurdere, det ser ud. Nu kan jeg godt tænke mig lige at lave et eksperiment. Hvis du filmer det med en almindelig mobiltelefon, så kan man bare se, at der er ligesom, man mangler den der optik. Grunden til, at man gerne vil det her, det er jo også for at guide seerens øjne. Så hvad er det, du skal kigge på? Du skal kigge på mig, du skal kigge på det her ting, du skal ikke kigge på baggrunden. Hvis jeg filmer noget, hvor alt er i fokus, så er det ligesom lidt mere op til seeren selv at vurdere, hvad de gerne vil kigge på. Men nej, der er ikke noget egentlig galt med et billede, hvor alt er i fokus. Men det er et valg, man skal gøre op med sig selv. Synes man, det er pænt, eller synes man ikke, det er pænt? Vi synes, at det er pænt at køre det på en cinematisk måde. Nummer to, dynamisk klippestil. Det er altid svært, ikke? Men det er noget med, altså, hvorvidt klipperen formår at kede sit publikum eller ej, eller laver klipperen nogle tekniske, usammenhængende klip. For eksempel, hvis man nu forestiller sig, at interviewpersonen taler meget langsommere end mig, så der kommer nogle pauser i det, der bliver sagt. Der kan man så klippe sig ud af situationen. Man kan også klippe det inde i kameraet. Det kan vi se her. Nummer 3. Farver og lyssætning. Noget, der er mest abstrakte at snakke om, det er farver. Prøv at forestille dig at forklare en blind mand, hvad blå er. Altså, fuldstændig umuligt. Men vi optager i noget, der hedder log-format, og det ser sådan her ud. Det er helt gråt. Og det er noget, vi optager i, fordi at der kan vi nemmere color-grade. Og color-grading, det er jo den her farveredigeringsproces, hvor vi sammen kan udvikle et look. For eksempel så kan man lave et look, der ser sådan her ud. Eller sådan her, eller sådan helt Hollywood-agtigt, sådan her, old school, eller vintage, eller sådan her. Man kan lave mange forskellige looks, og pointen er, at vi kigger meget på, hvorvidt folk har en forståelse af, hvad det er for en film, de prøver at lave. Er det en corporate film, så er det måske meget nogle blå nuancer, blå farver. Skal det være lidt mere varmt, ligesom her? Men nogle gange så synes vi også bare, at folk ikke har taget stilling overhovedet, og så ser det måske sådan her ud. Og det synes vi er sådan lidt kedeligt. Det træder ikke nogen over tæerne. Det er ikke forkert, det er bare kedeligt. Vi kan bedre lide sådan her. Og så lyssætning. Så lige nu har vi sat lys. Nu kan jeg godt tænke mig at illustrere, hvad der sker, når man ikke sætter lys. Så lad os prøve at slukke de her lamper engang. Okay, så nu bliver det mørkt. Og så normalt så optager folk bare med deres loftslys. Det ser sådan her ud. Det, der er satans ved indendørslys, det er, at det er meget sådan gult. Og det er ikke rigtig hvidt ligesom dagslys, og det er ikke rigtig gul ligesom sådan nogle hyggelige café-lamper. Vi starter altid med at slukke det lys, der er. Lad os prøve at gøre det igen. Og så sætter vi lidt kant på. Det gør gerne noget med ligesom at rise hovedet op, sådan at der kommer lidt... Og så har vi sådan et fyldt lys her, der gør, at man rent faktisk kan se noget. Og den sidste ting, vi kigger på, nummer 4, lydkvalitet. Så nu vil jeg gerne have, at vi slukker for en microporter. Så hører I simpelthen lyden fra kameraet. Det er meget sådan rummet, det er ikke særlig rart. Den her microporter, den gør ligesom, at den samler lyden her omkring, så gider den faktisk ikke fokusere på noget som helst, der er over en meter væk. Det er næsten, vil jeg faktisk sige, det vigtigste. Bare se på Dorme. Dorme er filmet med håndholdte gamle DV-kamera, men noget, de havde styr på, det var lyden, for det vidste de, at hvis ikke man kan høre, hvad folk siger, og det er sådan lidt, det kan man ikke holde til faktisk. Lyden betyder faktisk mere end billedet. Tro det eller lad være.
Men ja, det var simpelthen vores fire tegn på høj produktionsværdi. Det er lidt skødt, I kan bruge til selv at få jer et indtryk af, hvad synes I egentlig er fedt, og hvordan synes I, at filmen skal se ud. Det her det er vores bud på, hvordan vi som filmfagfolk vurderer, om noget ser professionelt ud eller ej. Tak for denne gang.